ting. Der har været tre taler. Rigtig hjertelig velkommen til, og jeg vil så starte med sådan lidt at rise op nogle ting, som jeg synes, den her lejlighed lægger op til. Tidligere er det jo sådan, når borgmester og andre til at fortælle om, hvordan tingene går, så fokuserer man rigtig meget på de her store udviklingsprojekter, og det, som ligger i parklejen, det er også vigtigt. Det bliver bare tit det, man snakker mest om, at det, der ligger foran, og det, vi gerne vil opnå, og visionerne, og de er jo i den grad også vigtige. Men man glemmer så bare nogle gange, at det, som faktisk kommunens mest beskæftiger sig med, og det, som vi alle har en forventning om, der bare skal være styr på, det er vores kerneopgaver. Det er dagpasning, det er vores skoler, det er vores ældrepleje, alle de socialt udsatte, vores handicappede, dem der ikke bare lige kan klare sig selv, som har brug for hjælp eller støtte på en eller anden måde, det er jo de vigtigste og de klart største arbejdsområder, som vi har i kommunen. Og derfor vil jeg egentlig bare lige starte med at sige lidt om, hvordan det går på de områder. Fordi det går faktisk, synes jeg, godt, og jeg synes, vi har et fantastisk engageret personale. Vi har en rigtig god ledelse, og på de fleste områder også en rigtig god struktur. Men man skal også være klar over, at en kæmpe forretning, som en kommune jo er, med mange forskellige arbejdsopgaver, og det er jo vidt forgrenet, også vidt forgrenet, hvilke kompetencer og personaleressourcer, der skal bruges, jamen, der er det simpelthen også bare sådan, at hele tiden er der også ting, der under forandring, og ting, der skal tilpasse sig de nye krav og forventninger, der er, også den nye lovgivning. Og det ændrer sig også hele tiden, det kan I selv følge med i, der sker hele tiden ting, som vi skal agere efter og indrette os efter. Ser vi på folkeskolerne først, jamen så har vi jo i skolerne været igennem, og er igennem en implementering af den her folkeskolereform, som vi er en ganske gennemgribende omlægning af hverdagen i en skole. Dem af jer, der har børn i skoler, ved også vide, at dagen bliver længere. Dem af jer, der er lærere eller undervisere på skolerne eller er gift med en, der gør det, vil jeg også vide, at den arbejdsdag er også blevet anderledes. Vilkårene er blevet anderledes. Og det er selvfølgelig ud fra et ønske om, at det, der kommer ud i den anden ende, vores guldklumper, vores fremtid, vores børn, jamen, de skal være bedre uddannet. Også bedre, end de var det før folkeskolereformen. Så det er jo hensigten, at vi skal simpelthen få mere ud af den indsats, der gøres, og de mange ressourcer, vi bruger i vores folkeskoler. Det er vi rigtig godt på vej med. Men det har jo også medført, som sagt, betydelige ændringer på arbejdsdagen for lærerne, underviserne og lederne. Man har skulle finde måder at få det til at hænge sammen på. Og det er man jo ikke på den anden side af endnu, men der arbejdes godt og grundigt og positivt med. Fysisk har det også medført nogle ændringer for alle lærere skal ind på arbejdspladsen på skolerne. Så det har der jo skulle etableres som en del af det. Og ydermere, så skal vi jo også hele tiden sørge for, at vores skole er up to date, at faglokalerne er i tilpasset, der er også de krav, der er til undervisning, at de fysiske rammer er i orden. Og der har vi jo et efterslæb, som de fleste kommuner, men jeg tror ikke, vores er så stort, som det er mange andre steder. Vi har for eksempel ved lige, vil vi her i august kunne indvige Ture skole, som gennemgribende renoveret og udbygget for over 50 millioner kroner. Og det er klart, at vores fremadrettede fokus skal være faglokaler og andet i vores skoler, som har et efterslag. Det er jeg ikke i tvivl om. Det vigtige er nu, måske frem for nye store projekter, at vi har fokus på, at det, vi skal bruge i vores hverdag for at levere kerneopgaver, at det er op til det. Selv på dagtilbudsområdet, jamen så har vi i det forløbende år faktisk indvidet ikke mindre end tre ombygninger, udbygninger, renoveringer af daginstitutioner i Egebjerg, Kirkeby Børnehus for 13 millioner kroner indvidet i september. Vesterlunden, Skovlinden, Udlund, Udlund, daginstitution, der egentlig ikke er ret gammel, den er også renoveret og udvidet for 10 millioner kroner indvidet her i oktober. Ser vi på Firkløveren her i Midtbyen, så er den renoveret og udvidet for 6 millioner kroner indvidet i oktober. Og når så kommer her frem i foråret, så kan vi indvide kun med børnehus, som har fået en
vældig overhældning og udbygning bliver markant større og rettet mod fremtidens krav, også med køkkenfaciliteter og så videre, så man kan håndtere også det. 17 millioner kroner har det kostet, og den kan vinen blive her i foråret. Det samme handler om humlevinen nede på Brugsovervej. Der er det helt nybygget institution, som er sat af den gamle, der var, ja, siden for eksempel den løbet fra, at det kunne betale sig at renovere den. En betydeligt større, helt ny, også ny tænkt med ny teknologi og så videre, så den faktisk er også et observationsprojekt, som man kommer langvejs fra for at studere den måde, som man har udviklet den daginstitution på. Samlet renoverer vi altså daginstitutioner for tæt ved 80 millioner kroner i de her graver. Og det er igen for at sige, at de fysiske rammer er selvfølgelig afgørende, og de skal følge med. Men det er jo ikke de fysiske rammer, der gør, at vores børn bliver passet godt og får den pædagogik, de skal have. Det er sådan set det personale, der er i dem. Og derfor skal vores fokus også være på det, og jeg glæder mig over, at vi har, også når vi sammenligner os med andre kommuner, et højt niveau af faguddannet personale, og i den grad et højt engagement blandt ledelse af personale, også på dagtilbudsområdet. Så på ældreområdet, så har man jo været også igennem gennemgribende ændringer i hele vores tilgang til, hvordan ældrepleje området skal håndteres, hvor vi tidligere havde den tilgang, at hvis der var en, der skulle, ja, vi skal nok gøre det for dig, at du endelig sidder, så går vi hen og henter kokken, eller vi går hen og laver kaffen, eller vi gør et eller andet. Hele den her tilgang er jo, at det skal den ældre jo selv gøre, for ellers så bliver man jo faktisk hjulpet til at blive passiv og blive mere siddende i sin stol og lade andre gøre tingene. Så hele vores personale har været igennem den der forandring, som det er, og forstå, at det er faktisk det, der er den rigtige måde at gøre det på. Og så har vi selvfølgelig en masse personale, som er blevet uddannet og omskolet til også at træne og hjælpe den ældre, der måske er på vej til at få svært ved at klare tingene selv, i at kunne klare tingene selv så længe som overhovedet muligt, og til selv på det der med at kunne gå i bad og på toilet og hvad ved jeg, jo længere man kan gøre det selv og ikke afhængig af, at der andre, der kommer hjælpe en, ja, det giver, tror jeg, på selvværd og livsglæde. Så det er jo en ændring, der er markant, og som man kan undre sig over, at man ikke har gjort for 10, 15, 20, 30 år siden. Men det er noget, der er kommet ind på de sidste 5, 6, 7 år, faktisk, og omstillet på den måde. Og så er det jo også win-win, kan man sige, fordi det er klart, at jo mere man klarer sig selv som ældre, nu bliver vi jo så heldigvis også ældre og ældre, så vi bliver flere og flere, der bliver ældre, og vores gennemsnits lever, der stiger. Jo flere du kan klare dig selv, jo billigere bliver det sådan set også på kommunen, og jo flere vi håndterer med det samme personale. Så det er win-win. Det er mere livskvalitet for den ældre, men det er faktisk også en reduktion i udgifter, eller en bedre udnyttelse af vores ressourcer i kommunen. Og det synes jeg er ret vigtigt. Så bare for at runde den del af omkring politik, men jeg siger, det her med rehabilitering, det er også noget, vi arbejder med på sociale handicapområdet, i den udstrækning, man også der kan give mere livskvalitet, bedre træning til at kunne flere ting selv. Ser vi så på den kommune som sådan, politikken, kommunen og kommunens økonomi, så det, der giver ro, kan man sige, det er jo, at vi kan have tillid til, at administrationen har styr på økonomien, altså at de budgetter, der bliver mere, de tal, der ligger til grund for politikernes prioriteringer, de holder. Og der må vi bare sige, at vi jo nu er danmarksmester, og har været det de sidste 5-6 år, 7 år måske endda, i forhold til at ramme budgettet næsten ikke på kroner og øre, men inden for en meget lille margen, og det er ikke et budget på 3,5 milliarder kroner. Og det er jo det, der gør, at vi har tryghed i vores budgetlægning, og at vi ikke pludselig skal ud i en sparerunde eller en opbremsning på et bestemt område, og skal finde, ja, måske 100 millioner eller endnu mere, så alting pludselig bliver sat ud af spil, også det, vi egentlig havde besluttet, vi gerne ville. Så det giver ro, og det er jeg i hvert fald rigtig tryg ved og glad for, at vi på den måde har en sikker base at styre ud fra. Så vil jeg bare kort nævne nogle indikatorer, som også vi kan glæde os over alle sammen, som bekræfter, at vi er på vej den rigtige vej, ikke kun som Sønderborg Kommune, men indikatorer, som viser, at ting begynder at rulle, altså samfundet begynder at køre i gang igen. Vi glæder os over her i Svendborg, vores befolkningstal, det vil igen begynde at stige.
Vi havde stigende befolkningstal helt op til og med 2009. Så havde vi jo krisen, der for alvor sat sin spor og havde effekt i 10, 11, 12 og 13. Der mister vi faktisk næsten 1200 indbyggere. Det er altså mange, og vi mister rigtig mange arbejdspladser i den periode, for det er også svært for vores virksomheder. Jeg tror, vi mister omkring 2.500 private arbejdspladser i den periode. Det er rigtig mange. Og i med boligmarkedet for at stille, man kan ikke besøge sit hus, så kan man ikke flytte, og derfor så kommer ting til at simpelthen blokere. Det er heldigvis ud af. I 14 har vi så for første gang siden 9, en lille befolkningsstigning på 9 borgere, det er ikke mange. Men i 15 er det altså 244, vi er blevet flere. Og det er simpelthen bare så vigtigt, at vi stiger. Det vil sige, at målsætningen er, at vi skal stige med 0,5% om året. Det er cirka 300. På den måde så holder vi vores daginstitutioner, vores skoler. Hvis ellers også det er nogen, der har børn, vil jeg sige, at vi skal godt få nogle flere børn, skal jeg lige helt sige. Det må jeg gerne tage med derhjemme, fordi det er det, der sikrer, at vi har brug for vores kapacitet i vores daginstitutioner, vores vores dagpleje, vi har brug for det, og vi kan bruge vores skoler, vi kan fylde det op, og vi dermed også kan bevare den struktur, som vi har. Og det værste, det ved vi jo alle sammen for et mindre bysamfund, det er jo det der med, at først den ene del er væk, og den anden del er væk, og så lukker et købmanden, og så pludselig så står der til salg på rigtig mange hus, fordi så er vi ikke til at sælge. Så derfor er jo længere, vi kan opholde den her struktur, og det har vi jo et politisk flertal som penge af til at opholde en decentral struktur. Men det koster os rent faktisk nogle penge, det koster os formentlig ca. 4 millioner om året at gøre det med den garantiordning, som vi har nu. Og vi vil jo her i efteråret, at vi skal tage stilling til, at vi vil komme endnu flere penge efter den ordning. Det kigger jeg over heller ikke. For det vil være nødvendigt, hvis vi skal blive ved med at opretholde samme kvalitet, selvom vi begynder at kive på antallet af børn i de her daginstitutioner, hvor der ikke er så mange, hvor man kan sige, grundlaget og antal børn ikke er så stort. Så det er jo sådan en diskussion, det er jo politik, kan man sige, at det er vigtigt at opretholde den decentrale struktur, og det er det selvfølgelig langt hen ad vejen for os alle sammen. Men hvornår er det så, vi siger, nu er vi alligevel overskrevet, nu bliver det for dyrt, nu er vi nødt til at sige, nu ender vi på strukturen, og så må vi reducere, og så centraliserer vi jo lidt. Og så opnår vi måske en besparelse på det, men vi trækker så også luften ud af lokalområdet. I kan nok høre, at det er noget, jeg brænder lidt for, men det er selvfølgelig en for mig, hvad det må koste. Men det er for alle væsentligt, at vores befolkningstal stiger, det var ikke det, der var udgangspunktet. Vores beskatningsgrundlag, det stiger også. Det er jo så en anden indikator, som siger, at det faktisk ikke nødvendigvis går så dårligt. At beskatningsgrundlaget, det er jo væsentligt for kommunens økonomi, hvad vi har at disponere over til serviceopgaver osv. osv. Og når vi sammenligner, så er vi faktisk den kommune på Fyn, der har den største vækst i beskatningsgrundlaget set over de sidste 5 år. Og vi er faktisk, vækster vi også mere i beskatningsgrundlaget end kommuner som Vejle, Kolding, Herning, Aarhus og København. Vi lægger klar over landsgennemsnittet, når vi snakker vækst. Procent i beskatningsgrundlaget. Jeg skal så også indrømme, vores udgangspunkt er jo selvfølgelig ikke det højeste, det er relativt lavt. Men alligevel, når vi sammenligner os med mange af de andre, vi lægger for eksempel nu højere end Odense beskatningsgrundlag. Så det er ikke så dårligt endda, og det er bare det, vi nogle gange kan vi jo godt gå ligesom at få kraft hinanden i, at det er måske rigtig meget op ad bakke, men mange ting går faktisk en rigtig vej. Så er lysner det også ejendomsmarkedet, det er muligt, at jeg også kommer til at nævne det under noget af det, men det er selvfølgelig også en rigtig god indikation på, at tingene begynder at flytte sig. Beskæftigelsen stiger ganske svagt, men den stiger, og vi ligger på beskæftigelsesområdet bestemt ikke dårligt på Fyn, men jo stadigvæk lidt dårligere landsgennemsnit og har udfordringer også her, men det går bedre vores virksomheder, der bliver skabt arbejdspladser, så også her er der sådan lys forude. Investorerne er tilbage, det er også noget, jeg hæfter mig ved, at det begynder at ligne det, vi havde af interesse tilbage i 2007-2008, fra investorer udefra i forhold til at investere i vores kommune. Og det gør jo også, at de første projekter nu begynder at tegne sig, og vi politisk begynder at skal forholde os til dem på vores form af lokalplaner osv., som skal muliggøre det inden for de rammer, som vi politisk vil give lov til. Vi ved, at Simark bliver til noget. Vi ved også, at der er solgt den første grund på havnen, og det første projekt vil komme der. Vi ved også, at andre projekter er en pipeline rundt omkring, så der sker faktisk rigtig spændende ting lige for tiden, hvor der bliver regnet og kalkuleret og tegnet mange steder i byen.
retsbygningen heroppe ved siden af Nordhavns Skole, indvies faktisk her i juni måned. Christiansmøllen har vi sat penge af til at få renoveret, så at der kommer længere på igen. Og der er oprettet et møllelag, som sørger for, at der kommer aktiviteter i møllen. Det synes jeg også er sådan lidt væsentligt. Det er også sådan, når sådan nogle ting får lov at stå og falde sammen, det går Nordhavns Skole i øvrigt også, så er det sådan lidt et symbol på, at ting ikke kører, som de skal. Nordhavns Skole er vi også på vej til at sende i udbud, og så må vi se, om der er nogen, der vil bygge på det, som det står med bygninger og bygge det om. Eller om vi simpelthen ender med det, som jeg tror mest på, at vi beslutter at rive bygningen ned, og så udbyder vi grunden. Men det vil vi prøve at tilrettelægge i udbudsformen inden for de næste par måneder, hvordan det kan komme til at ske. Parkeringshuset ved Hulgade indvies her i sidste januar. Og så vil vi i øvrigt i 16 kunne åbne Danmarks første demensby. Altså det er jo vældig populært, alle steder snakker om demensby nu, fordi man netop i Holland har vist, hvilken betydning det har, at man som dement kan gå rundt uden i princippet at være spærret inde på sin egen gang. At man faktisk også kan komme ud, og at man kan bevæge sig med forskellige aktiviteter. Selvfølgelig i et område, som er sikret, så ikke også at man forsvinder ned i byen og ikke kan vende tilbage igen, eller hvor det nu er. Men det arbejder vi med omkring Bryghuset, og et rigtig spændende projekt, som vi allerede er i fuld gang med at projektere. Så skal vi også endelig have den der Johan Jørgensen-vej forlænget. Det skulle også gerne for alvor komme til at begynde at rulle her i løbet af 16 gruppe. Og så er Fremtidsfabrik 2 jo også besluttet, og den vil vi også, det er også fuldt gerne med, kan man sige, etablere i det gamle Kvægtorv. Og der har vi jo Fremtidsfabrik 1, som er nede på havnen ude til Jessen Bole, hvor der er 28 små virksomheder i dag, og i den nye her, der bliver der plads til 55 cirka, måske lidt mere, små virksomheder. Og i den nye her, der er det så rettet nogle IT-værksættere og maritime værksættere, hvor det er den, der er dernede, der er det jo mere kreative værksættere, som arbejder der. Men det er jo tanken, at de der kvæg i netværk, som den fabrikschef, der er ansat, hun var her ved før, og det sidste år, Susanne, det er en lågård, til nytårsbord, fortælle lidt om arbejdet med Fremtidsfabrikken og de her iværksættermiljøer, skal sikre, at der bliver dem sammenklang og også samarbejde med de lokale virksomheder i forhold til de mange idéer, iværksættere har, at de også rent faktisk bliver grebet der og bliver til konkrete produktionsaktiviteter, som også kan skabe arbejdspladser. Jeg tror, det er den måde, vi skal skabe arbejdspladser på Sydfyn. Det er, at vi er rigtig gode til at holde fast også i dem, der har idéerne, så de vælger at være der. Så skulle jeg lige nævne også, at ja, som vi sagde i starten, så har vi udover de ting, som vi nævnte, så har vi jo de udviklingsprojekter i Midtbyen. For der er jo ingen tvivl om, at måske den største attraktion af dem alle, selvom der er mange, så der er ingen tvivl om, at det, at vi har en meget velfungerende by og bymætte, og en interessant by med masser af kulturaktiviteter, masser af opholdsmuligheder, masser af butikker, havnemiljøer, caféer, restauranter, teater, alt, at det er måske det aller mest betydningsfulde i forhold til, at vi rent faktisk kan tiltrække borgere, og at vi kan komme i hold os i en positiv udviklingsspiral, frem for mange andre provinsbyer, som måske kan tilbyde det samme, eller hvor for mange vinduer i butikkerne begynder at stå tomme, eller hvor byen begynder at se forslidt ud. Det betyder ikke, at vores har måske netop været der, hvor den har set forslidt ud, og derfor er der jo faktisk investeret ret mange penge sammen med andre investorer, i forhold til at skulle gøre den mere interessant og spændende. Og det har vi endnu mere af på vej. For det får jo også de private til, at vi investerer, når vi i kommunen sørger for, at alle ydre områder er spændende og interessante. Men så bliver det også mere interessant for de private investorer at investere i deres ejendom, og vi holder dem. Og måske er udvide, hvor der er plads til det, og skabe flere kvadratmeter, flere boliger, hvad der nu skal være. Så byfortætning, det er i hvert fald en mulighed, som vi nu tror jeg på, kan være med til at gøre, at vi kan sikre en positiv befolkningsudvikling fremadrettet. For det er faktisk interessant, at vi ser på det med folkestand, at så har det ikke været i byen, at det har været stemt over de seneste mange år. Det har faktisk været i de her aktive lokalsamfund, vi har haft ude omkring Holdover, altså Skærlinge, omkring Skorp, ikke mindst, at der har været bytilvækst først, eller befolkningstilvækst. Og nu kan vi sige, at nu skal vi have løftet byen, og det er det, vi er i gang med både omkring havnen
og mange andre steder. Men det vil Niels Skovlund fortælle lidt mere om, når vi er kommet lidt længere frem i programmet her i dag. Så jeg skal egentlig med det blot slutte med en stor tak til mine kolleger i byrådet, vil jeg sige først, for jeres engagement. Jeg føler mig jo lidt ligesom jeg tror, jeg ramt, når man sådan generelt ligesom har gjort det til næsten en nationalsport og skælde politikere ud for at være, ja, hvad ved jeg, byrådspolitikere og nogen, der mere eller mindre gør det kun for deres egen skyld. Jeg vil bare sige, når jeg oplever, hvad det er for materiale, at I skal sætte jer ind i, og med hvilket engagement I kommer og deltager i vores diskussioner og med spørgsmål på vegne af, om det nu er bedst for borgerne i det område, og hvad med jer, så kan jeg jo slet ikke genkende det, og jeg synes, det er så uretfærdigt, at man gør det til at være sådan bare generelt, at man kan skyde på politikere, som om, at de ikke varetager det værd, de skal. Jeg synes, I gør en kæmpe opgave, det må jeg sige. Og jeg er ingen tvivl om, det siger vi også nogle gange, vi er jo nørder. Og hvis man sidder til et byrådsmøde en gang imellem, og så kunne I kan I så forestille jer, hvordan det også kan være et udvalgsmøde, hvor der jo ikke er åben og offentlig adgang. Når vi sidder og diskuterer noget, der for andre kan virke som ganske små ting, at vi så kan bruge så lang tid på at udvælge og diskutere, hvad der nu er den rigtige optimale løsning. Altså at man gider det med nogen, vil sige, men det er jo det engagement, der gør det, at det er væsentligt for os, og det er jo det, der betyder noget. Og der er vi selvfølgelig så vi på forskellige udgangspunkter. Nogle gange derfor, så kan diskussionerne også blive lange. Men jeg synes, vi gør det i en god tone, og tak til jer for det, og tak for jeres engagement. Det gør jeg alle. Også tak til administrationen. Jeg har lidt inden koldt, men det er jo afgørende, at vi har et fint samspil med vores administration, for ellers så fægter vi jo i blik. Og det gør vi heldigvis ikke, så tak for det. Tak til alle jer, der i øvrigt for hver jeres sted er med til at gøre, sætte aktiviteter i gang, at sikre, at ting de rent faktisk lykkes, sker, at I er jo med til at skabe noget for andre i en eller anden sammenhæng, og har en kæmpe betydning for, at vi samlet får skabt et spændende område, en attraktiv kommune, og at vi simpelthen kan stå i stangen her på sydbyen og få folk til at flytte her til, at vi løber også selv af stolte og glæde at være her. Så med det vil jeg ønske alle et rigtig godt nytår, og så går vi videre til næste indslag lige om 1 minut. Og målet med kampagnen, det er, at vi skal få flere tilskuere til Svendborg.
Vi har valgt Ældrecentret netop fordi, at det er et sted, hvor der kommer rigtig, rigtig mange mennesker. Vi har fået lavet analyser, som også viser, at 80% af bygningerne sker på byen. Jamen, det er internt på byen. Det vil så sige, det giver ikke mening, at som der er nogen, der har sagt, at hvorfor går ikke ud og annoncerer i det store landlæggende aviser på TV2 og andre steder. Nej, det kan ikke mindre være at spide pengene ud, fordi at der ikke er ret mange mennesker fra Aarhus, Aalborg, København, Stade, Svendborg, hvor det er hen, som fører til Svendborg. Det er flyborg, som fører til Svendborg. Det kan være flyborg, der bor i Odense, det kan være nogen, der bor i Aarhus, det kan være nogen, der bor i Kærlemene, absolut, osv. Det er meget vi valgt, jamen det er noget på flyet, vi annoncerer. Og vi må bare erkende, at de her undersøgelser, vi har lavet, analyser, vi har lavet, det viser, at det er Europa-centeret, at langt de fleste flyborg, de kommer til en eller flere gange løbet af året. Derfor har vi så valgt at sætte nogle store, så kan afgårdreklæber op derinde. I kan se op på skærmen deroppe, hvordan det ser ud, vi har fået lavet. Der er 32 afgårdreklæber, som står inde langs Ørbækvej og inde langs Ringvejen inde i Odense. Der har vi kørt i cirka 14 dage i december måned, og vi kører igen her i slutningen af januar måned, og så kører vi en ny kampagne i løbet af februar måned. Og vi kører med forskellige emner, og vi kommer tilbage lidt senere. Inde i selve center har I måske også set, der er nogle store LED-stjerne, nogle der er på størrelse med den stjerne, vi ser heroppe, og vi også har reklamer på. Så bruger vi selvfølgelig også sociale medier. Vi har lavet en hjemmeside, www.svendborg.nu, og vi har lavet en Facebook-side, som ligesom understøtter den reklame, vi har gang i øjeblikket. Og specielt vores Facebook-side er den side, som vi bruger til at kommunikere med folk, og det er også tilbage til. Den hedder kampagnen hedder Svendborg Løfter Svendborg, og første omgang har vi lavet som en godkendelseskampagne. Derfor har vi gået ind på et godt samarbejde med byens ejendomsmægler, som har bakket op omkring det her. Fordi det har netop været sådan, at det har været vigtigt fra kommunens side, at det her er ikke noget, som kommunen kan stå for alene. Det er noget, vi alle sammen har interesse i. Erhvervslivet, skoler osv. Derfor vil det være bare lidt oplagt, at vi startede med ejendomsmæglerne, fordi de har også interesse i at få nogle forhandlere og få solgt nogle huse. Derfor lavede vi den kampagne ind i Europa-centret, hvor vi startede med at uddele nogle flyer her i december måned. Vi var derinde to fredag, og vi havde fået nogle flyer blandt andet fra Klappens Klipper og fra GUK og fra Rabbit, hvor folk fik en flyer, og hvor der så var et nummer, og hvor de kunne gå ind og så vinde nogle præmier. Der var blandt andet en hovedpræmie på 5.000 kroner, og så var der en række præmier, nogle billetter. Det er nogle af GOG's og Rabbids kampe. Og som I kan se deroppe, så var det et ægte par inden for Odense, som vandt førstnævnt på 5.000 kroner. Jeg ved, at de har været hernede i Svendborg, og vi følte Svendborg, det ved jeg ikke, men de har i hvert fald brugt de 5.000 kroner i forretningen af Svendborg. Men det er i hvert fald en win-win-situation, som vi er glade for, at de er glade for. Den næste branche der er fra vores hjemmeside, til Svendborg.nu og viser egentlig, jamen det samarbejde, vi har med ejendomsmæglerne har fået mulighed for at profilere sig hver især inde på den hjemmeside. Så det, når man er inde på den hjemmeside, så kan man kigge på nogle af de logoer der, jamen så kommer man ind på ejendomsmæglernes egne sider og kan se, jamen der er de huse til salg her, og det er så en mulighed for at købe nogle af de huse og flytte nedad. Vi har lavet den her kampagne i samarbejde med en reklamemand her fra Svendborg, altså Sparingspartner på Morgting, og så har vi brugt et bruger, der hedder 117, som har lavet en kampagne tilsvarende i Grønne for år siden, så vi har en stor tak med. Derfor har vi så kommet fat til dem efter en udbudsrunde. Det næste billede, det er fra vores Facebook-side. Nogle af jer er på Facebook, ved jeg jo, og det er det sted i dag, uanset om man kigger dig, hvor man kommer i kontakt med flest mennesker. Jeg var det opdaget, at de også skulle have en Facebook-side til vores første Svendborg-kampagne, og den har vi fået lavet, som ligger ved siden af, kan man sige. Svendborg Kommune har også en Facebook-side, lige så vel som der mange af jer, som har en egen Facebook-side, så har vi lavet en Facebook-side til Svendborg-kampagne.
på nuværende tidspunkt har vi nået cirka 4 millioner mennesker via vores Facebook-side. Det vil sige, at der er ikke 4 millioner mennesker, der har været inde på det, men der er en 4 millioner mennesker, der har set noget, måske på deres egen Facebook-side. Det er i hvert fald et citat, som har vi fået lidt fra Centrum for Kædersmiddel, at det er rigtig, rigtig godt på så kort tid, at man har nået så mange. Det der var et udklip fra medierne, da vi startede vores udklipskampagne i den midten af november, hvor vores formester sammen med Fred Brandesmænd og Tiktokken var inde og fortæller med kampagne, og det gav et godt afgave i medierne. Både i de lokale medier og det her fysiske TV2-synger og Radiato. Vi har ikke fået lavet målingerne endnu, det må overveje, at vi også har lavet, men et bud af i hvert fald den medieomtale, den er et sted mellem 2 millioner kroner værd. Det er medieomtale, vi har fået forelægget. Og det skal ses i sammenhæng med, at byrådet har afsat 2 millioner kroner om året til markedskampagne her i 15, 16 og 17. Allerede det første afkast er allerede til det. Og så det vil jeg slet bare gå videre med det følge. Som jeg sagde før, så har vi en række andre områder, som vi også vil sætte fokus på i den her Svendborg-Øst og Svendborg-Rusland-kampagne. Fordi en ting er selvfølgelig, at gerne folk har sat sig ned, og de andre vil gerne sætte nogle hule. Men hvor følger folk til Svendborg? Jamen, det vi gør ikke blandt andet, forhåbentlig på grund af de tilbud, vi kan give dem hernede. Og derfor bliver det næste følge i kampagnen, det bliver uddannelse og læring, som kommer i gang her i løbet af en 3 uger, hvor vi vil føre en tilsvarende kampagne ind omkring Rosenborgcenter og muligvis også andre steder, hvor vi fokuserer på uddannelse og læring. Og det bliver nogle af de områder der, som vi kan se op på projekterne om. Vi vil fokusere på det mangfoldighed, vi har i vores skoledag. Vi vil blandt andet, fordi vi skal i gang til nært arbejde med både folkeskolerne, friskoler, privatskolerne, efterskolerne og højskolerne, som er meget udbredt i byen. Vi vil også brande nogle af de projekter, som vi har gang i. Borgmesteren var lidt inde på blandt andet Svendborg-projektet og Lundborg-projektet. Og der er en række andre projekter, som vi også vil fokus på. Og senere hen, jamen, så har vi har en række andre aktiviteter, som vi har gang i, og som skal køre både i år i 16 og næste år i 17. Det er sådan, at det projekt kan køre over de næste 2 år. Vi i øjeblikket arbejder med nogle velfærdspakker. Vi snakker om noget styrkort, hvor vi får nogle af borgerne i kommunen til at være med. Vi får engageret egentlig på forskellige områder. Så vi har mange aktiviteter, som vi håber på, at vi får sætte i både i år og næste år. Så det tror jeg var i første omgang. Vi kan se det op, at der er nogle af de andre highlights, vi prøver at kigge på. Altså på omkring kulturen, i vores kultur- og naturområde. Det vil selvfølgelig også prøve at sætte fokus på. Jeg vil ikke gå ind i ikke, fordi det vil tage for lang tid. Så tror jeg, at jeg vil give ordet til Nette. Og netop, som man kan fra andre spillerne, kan fortælle, jamen, hvad siger de, som får det ved at gå ind i den her Svendborg Øst og Svendborg? Tak for det. Jamen, Svendborg Øst og Svendborg, det kan jo forstå på rigtig mange måder. For vores vedkommende, der handler det jo om, og som altså, jeg netop har sagt, vi vil rigtig, rigtig gerne komme nye borgere her selv. Der er slet ikke en kaldte borgere endnu, så der er jo gerne, vi kan købe om. Så det er jo det, vi rigtig, rigtig gerne ser, at der kommer herned. Vi kan jo gøre det på mange måder. For vores vedkommende ejendomsforeningen i Svendborg, der har vi tilbage i november måned sat os ned sammen og prøvet at få trygheden, hvad kan vi gøre i fællesskab? For en ting er, at vi på Sygebolig køber en aviskampagne og nogle andre venner køber det sidste pist. Det rækker ikke særlig langt ad gangen, det bliver ordentligt igen og igen. Vi tænker mere, hvis vi nu kan gøre det her i fællesskab, i stedet for at vi står fulde ved fulde, som vi egentlig er god til, jamen så få lagt de her midler i en samlet kasse, og så sige, nu kører vi nogle større kampagner, det er til Odense på mod Middelfart, så vi kan få nogle mere opmærksomhed hernede af.
Vi synes jo alle sammen, inklusive jeg her i salen her, at der jo er en fandme dejligt i Svendborg og på Sydfyn. Den tanke skal vi selvfølgelig have ud i munden på nogle af de mennesker, som ikke bruger Svendborg, men som forhåbentlig kunne få lov til at komme herud. Hvad jeg synes er rigtig glædeligt, det er som sagt, at alle mine kollegaer i byen, de synes, at det var en rigtig gammel god idé. Så altså, trods at vi er konkurrerende med virksomheder til daglig, så har vi en fælles idé og en fælles mål om det her, netop at få flere tilfælde hertil. Og som sagt, man kan jo illustrere på mange måder det her med at gøre noget sammen. Til nogle tidligere møder, vi har afviklet blandt andet på elforsyning, der var der nogle kreative tale fra, hvad eksempel kalder Danmarks største højskole. De sagde på det her med, jamen det er meget fint, især hernede i Svendborg, der er vi rigtig gode til at stå skulder mod skulder og blive enige om, at nej, hvor er vi dygtige og bare har dejligt med. Men det kan du ikke se, når vi står på siden af hinanden. Vi skal i højden, vi skal op på den anden skulder, så ledes, at vi kan se os helt inden for uden tag og gerne få brugt til op for det tages skyld. Den idé, den skal vi have brugt videre i vores kommende kampagne, som vi kommer til at se mere til i året, vi kommer ind i her. Vi kan lokalt se, at vi startede op for nøjagtigt et år siden med, at lokale vores og annoncere efter køberen i Odense. Vi er jo bare meget spændt på at se, om vi virkede. Vi spørger hver eneste gang, hvis der er andre for at se i huset herinde. Og vi har bare kunnet registrere, at nu har vi jo talt op omkring 15, måske 16, vi er ikke helt sikre på nu. Men i det ansatte, det er folk, der ikke havde Svendborg i tankerne, da de gik på huset. De gik på huset i Odense. De mennesker, at vi har følt tilfredshed, det har set nogle kampagner. Så vi kan se, at det virker i hvert fald. Og en lille sjov ting. Jeg og min kæreste, vi har en god venner. Vi mødes en gang om måneden, sætter spiser noget god mad sammen, og har det rigtig hyggeligt. For et stykke tid siden, der er solgt et hus til nogle rundtaler, der kom herned, og de kan ikke løbe øje hernede. De har været nede på ferie, men synes, at det var skønt. Så de arbejder begge to ind i Odense, men da der er kommet hos nede, blev der hernede. Vi gjorde det i morges lille. Vi kaldte det Klub Danæs. Vi gjorde det, at vi inviterede dem til middag en aften. Og simpelthen for at integrere de mennesker her på en anden måde, end hvad de måske lige har forestillet sig. De mennesker, dem mødte jeg en anden dag nede i byen. De synes, at det var så hyggeligt. De mødte lige pludselig. Så er jeg andre venner bare af vores børn nok, men de mødte dem, fik en snak med dem. Nu har de lige fået nogle relationer til byen også. Lurer mig, om de mennesker, de ikke har haft en rigtig god oplevelse, og vi har sættet deres venner og familie, og netop sådan en oplevelse her. Vi bruger også meget det her med at få benyttet os af de stoltheder, vi har hernede. Netop med at få nu vores indledelse, der ikke gælder dem lige så godt. Få dem vist vores gode områder. Få dem ud af scenet, god håndbold og noget basketball, og hvad vi ellers har, der er simpelthen så mange muligheder. Og det skal vi selvfølgelig have med ud. Vi har jo alt, hvad man ønsker hernede. Der er jo alt fra, at folk ønsker at bygge sig et hus. Der er vildrunden, vi har jo 30% hus, ejerlejligheder og andet boliger. Og der er det hele. Der er ikke nogen dårlige udsynninger, som ikke at komme herned. Hvad vi også står på, det er selvfølgelig i de her gamle alle her, at det her med at komme til Svendborg, det er ikke at komme som en fremby, det er at komme i nogle trygge omgivelser. Som Lars Erik, det er ikke selv nævnegang. Vi har jo begyndt at få nogle rigtig flotte skoler, daginstitutioner, offentlige bygninger, og byen, den er sgu da flot. Vi synes, at man skal tage det selv lige en gang imellem, og når vi kører rundt og har en travl hverdag, prøv lige at stoppe op en gang imellem, og lige trække en indånding. Når I står nede i luften, prøv at kigge på alle de flotte bygninger, der er hernede. Når I kører over til Morsundbroen, sæt frem ned og kigge ud over udsigten og crossing i Svendborg, eller så længe tiden, der kommer fra. Der er ikke simpelthen skidt hernede, og det skal vi have fundet ud. Det skal sætte i hvert fald nogle billetter hos vores tøkker. I det her med, at man siger Svendborg, jamen, så tænker folk også, at det er langt væk fra alle ting. Det er det ikke. Vi har kun knap 2 timer til København og det samme sove. Så vi er altså tæt på det hele her. Det er også det, som vi hører, at de nye tøkker, der kommer ind og herned, det de nævner. Jamen det er jo ikke snakket, der er motorvej direkte ned til et ovenkøb, som arbejder ind i Odense. Jamen hvis det tager under en halv time, så er man jo andet sted, man jo ser pænt derinde. Jamen,
man kan sige, når vi ligesom får slået på, hvor skønt der egentlig er hernede, det kan vi jo snakke om herfra til næste nyår, for anden sags skyld, så skal vi også glæde os over, at vi jo, det er ikke kun os ejendomsmæglere, men vi har jo hele kommunen som rigtig, rigtig gode ambassadører. Jeg var lige at se på kommunens hjemmeside, og som tingene ser ud lige nu, der har vi ikke mindre end 57.988 ambassadører til at fortælle, hvor dejligt det er hernede, og hvorfor man skal blive til Sydfyn. Det synes jeg i hvert fald er vigtigt. Lars Hægt nævnte også, at det går bedre. Ja, det gør det. Vi har haft et rigtig, rigtig godt år 2015. Vi har set en stigning i antallet af støbsalg. Lige knap 36% flere handler i 2015 end i 2014. Så det er vi rigtig glade af. Rigtig, rigtig glade for. Så der er en lille kom godt gang i julen igen. Men lad os nu gøre os den tjeneste i 2016. Hvis vi kender nogen, der ikke bor i Svendborg, så skal vi finde ud af, hvorfor de gør det. Stunder der bare er stunder som før, stunder der slår alt i tun. Der er stunder,